Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag, det er starten på en serie, hvor det er, at jeg raider random Roblox-spil, som jeg bare lige tænkte, jeg vil raid. Og så spiller dem og viser dem til jer. Det her spil her, jeg glemmer helt til, hvad det hedder. Men jeg skriver det her, sådan lige over mig, lige her. Men i hvert fald, ja. Nu skal vi prøve det. Det er et spil, som handler om, at man kan køre rundt i biler. Men grafikken er ikke sådan bedste, men det er stadig meget mega sjovt spil at spille, som man sagtens skulle spille med venner. Sådan, hvor man skal køre ind i hinanden, eller sådan et eller andet vildt. Jeg synes i hvert fald, det er mega sjovt at spille. Og hvis I har en idé om, hvad jeg skal raid næste gang, altså hvad for noget spil. Der var lige en lastbil, der fløj. Der var lige en lastbil, der fløj. Nå, hvis I har nogle idéer om, hvad jeg skal raid næste gang, så bare lige sig til. Er det der røg? Er det ild? Hvad skal jeg lige her? Hvad vi åbner døren, så kan det være, han går ind. Der er ingen gider ind. Men det er meget fedt, og man kan... der er en, der får forløsning. Nej, jeg kørte lige over en. Tag et kig rundt her på mappet, fordi mappet det er okay. Ja. Jeg skal bare lige... Jeg kommer aldrig ud herfra. Map nummer 2, så det skal vi lige prøve. Det er lækker. Nej. Det er forhåbentlig bare ved spawn. Motorcykel. Hallo. Nå jo, og det her, det er simpelthen min voice reveal. Altså, oh my god. Oh my god, jeg bliver sindssyg. Ved du hvad? De har et par bugs der spil, men det er kun fordi, at det ved jeg ikke. Jeg kan ikke gå der. Vehicle seat. Men det går. Ved du hvad, nu giver jeg. Nå, nu skal vi lige tænke på i forhold til, hvad jeg skal rate. Jeg personligt har tænkt lidt på det, fordi at kvaliteten er ikke det bedste, men det er sjovt nok, og der er også lidt bugs, men hvis jeg skal give det en rating, skal det nok være en ud af 10, så skal det nok være 7 ud af 10.